Jeg bruger meget tid sammen med mine konfirmander på at være stille. Vi sidder gerne i en rundkreds, og det er sådan en lille andagt, hvor der også er noget salmesang og tekstlæsning og noget refleksion over teksten, men hvor fokus hver eneste gang er omkring stilheden, eller stilheden kommer til at blive et meget vigtigt element i den her andagt. Og dels lægger jeg vægt på, at der er en simpel liturgi i andagterne. Starter med at tænde lys, og det er en af konfirmanderne, der tænder lys. Og så synger vi, læser teksten, og så er der den her stilhed. Når vi sidder her og prøver at være stille, og det helt klart er sådan, at der er mange, der forsøger at sabotere stilheden, fordi det er rigtig spændende, så er det enormt afgørende, hvordan jeg agerer i det her. At jeg bevarer fokus på stilheden, jeg bevarer mit fokus på stilheden, og ikke er ude at prøve at korrigere den, eventuelt sådan vende vrede blikke mod dem, der forstyrrer stilheden, men bliver i det selv, og så tager det op, eventuelt efterfølgende, uden sådan at være efter nogen, men sige, hvad er det, der sker her? Prøv at lade dem komme til ord og sige, jamen, hvad foregår der her? Hvorfor er det svært at være stille? Hvorfor er det eventuelt enormt pinligt eller sjovt? Eller hvad foregår der her? Simpelthen bruge den her stillhed, og det, der sker i stillheden, som anledning til nogle samtaler. Men hvis ikke jeg bliver i stillheden, så vil de aldrig nogensinde opleve det som et sted, hvor de kan få lov til at være dem selv i deres stilhed. Og så bygger jeg det op sådan over det her lange konfirmandforløb, så vi lige så langsomt udvider det her rum af stilhed, men hele tiden i dialog med dem, fordi hvis det ikke går godt, jamen så bliver vi ved det ene minut. Så snart vi synes, at nu mestrer vi det, så tager vi skridtet videre og går et minut, bygger et minut mere på. Og så teaser jeg den med, at når engang de er færdige med at være konfirmander, så kan det være, at vi kan være stille her i 20 minutter. Og det er rent faktisk lykkedes for mig at nå derhen, hvor vi kunne være stille i 20 minutter. Det er faktisk ret svært selv for helt almindelige voksne mennesker. Hvorfor jeg bringer stillheden i fokus på den her måde, det kan godt være svært at svare på, fordi der ligger mange ting i det. Der er dels det her med at prøve at skabe opmærksomhed omkring, at vi er i et særligt rum. Og det her, det er sådan en måde at sådan helt bevidst at træne det på, at vi er et særligt rum, hvor vi forsøger at lytte, forsøger at være opmærksomme. Og hvad er det, der foregår inde i os, når vi er stille? Det er den der opmærksomhed. Jamen den skærper vi ved at træne det her, og den giver mulighed for også at tale nogle af de her forskellige bibelhistorier, som bliver brugt i de her andagter. Prøv at tale dem ind i det der spil, der foregår i stilheden. Så man kan sige, at det er også en måde, hvor forkyndelse og form spiller sammen på. At det har været et af højdepunkterne, eller det har måske endda været højdepunktet, noget af det, de husker fra deres konfirmandundervisning. Og det er selvfølgelig svært at sige præcis, hvad det er, men at den her stilhedstræning eller opmærksomhedstræning har været noget af det, som de har taget med sig. I stilheden sker der noget særligt. Der sker noget, som er anderledes end det, der ellers sker. Hvor vi hele tiden er så opmærksom på, hvad vi gør, hvordan vi reagerer på hinanden. Jeg har svært ved at få præcis tilbagemelding på, hvad det er, men en klar oplevelse af, at det her, det var altså noget usædvanligt og noget ret fedt, og måske endda også lidt noget sejt at have sådan trænet sig i at være stille. Fordi der i den der stillhed sker noget specielt. Men jeg synes, der ligger nogle meget enkle redskaber i det her, altså som vi jo faktisk i forvejen er gode til, det der med at lede liturgi. Og der gør den her stillhed, som jo også er en måde at lede nogen ind i et liturgisk rum på, giver altså nogle muligheder
som jeg tror meget brugbar i dag, hvor vi hele tiden skal præstere, hele tiden skal bygge identitet op, at vi får mulighed for at hvile lidt og slappe lidt af. Og det er måske endda, altså når jeg siger det her, helt luthersk, det der med at hvile i sin tro. Man kan få en erfaring af, at man skal ikke præstere hele tiden. Man skal lytte, tage imod, hvile. Og altså, hvis man har mod på at prøve det, så skal man tro på det. Også introducere det som noget spændende, fordi det er faktisk noget spændende, og jeg oplever, at konfirmanderne synes, det her det er sjovt. Også nogle af dem, der er allermest uvorne. Det er nogle gange dem, der får allermest ud af det. De prøver at grænse sig af, men i det, de gør det, så er det fordi, der er noget alvorligt i det. De vil prøve noget af, som er spændende. Så den udfordring, det er faktisk noget af det, der giver den allermest. Og hvis man lader være med at være bussemand efter dem hele tiden, så lige så langsomt falder de til ro, og det er nogle af dem, der får allermest ud af at sidde og prøve at træne den her stillhed.